Hej 3. G. Så er det tid til gala på Sankt Knuds Gymnasium igen. Når du nu her til galaen kommer stadsmæssigt i dit køretøj til festen, foregår det på følgende måde. Alle transportmidler, undtagen dem, som kan køre på cykelstien, bør koble på nede fra Skovsøen omkring rundkørslen, koble sig på en konvoj, der kører op langs Læsøgaden, hele vejen op, drejer til højre ind ad Ingevej, til højre ind på skolens parkeringsplads, kør ind på en hovedindgang og læs af. Her vil der også være mulighed for at tage billeder. Deres køretøj forlader sig pladsen igen ved at køre til højre ingen vej og på den måde væk. Det gør, at vi belaster Læsøgade mindst muligt. Så hvis eller når nogen af jer kommer fra Tietgens Allé siden ned ad Læsøgade, så lad være med at dreje til venstre, fordi I spærrer krydset. Man kører derimod lige ud af Læsøgade. Ned indtil I kobler jer på den lange, flotte konvoj af køretøjer tilbage af Læsøgade. I kan selvfølgelig også komme fra en af alle de andre indfaldsveje, der er til området hernede, hvor I kommer fra. Håber på jeres forståelse og glæder os til at se jer og jeres flotte køretøjer til galaen. Vi ses. Hej.